farmand. Her er brev fra lille Brian. Vi har sjov i spejderhytten. Vi bor 32, her er plads til 17. Stor barak med mange senge. Kan I sende flere penge? Det vil være en god gerning. Jeg har spillet hver en ø og bort på terning. Jeg har knækket 2 fortænder, for jeg skulle gå på hænder. Og min næse har jeg brækket, så når mor nu ser mig, bliver hun nok forskrækket. Spejderlederen har de hentet. Det gik bedre end forventet. Strømmerne de kørte ham væk, mand. Det var sidste tirsdag, da vi legede skovbrand. Ude i skoven er der rådyr, og i hytten er der smådyr. Og min bedste ven, ham Tage, har en svejserkniv helt nede i sin mave. Så ham skal de operere, så nu bliver det ikke til mere. Mange hilsner, tak for pakken. Og nu skal vi ud og brænde granbarakken. Og nu skal vi ud og brænde granbarakken. Og nu skal vi ud og brænde granbarakken.